falder i søvn bagefter. Det er jo ikke alle sammen, der kan flytte ham, hvis han er på den flotte side af de 400 kubikmeter. Nej, jeg ikke forstår det. Det gør jeg jo gerne et par gange om måneden i Bilka. Og der skal jo en del flasker, jeg ved ikke om det er en del flasker, men der skal der i hvert fald noget med hjem. Til den fantastiske pris af 499,95 ved State Fat, kan du nu erhverve dig Move Easy Make Dog, så ring nu. Tilbuddet gælder kun, så længe lager hæves. Der er bare sådan, du så nogle gange så ringer en om gangen, der kan sige på det her, så jeg har lige købt en ny motorblok, han har sådan 3 til der. Du kan lige komme lidt med at flytte den, ikke? Jo, og hvem kommer med? Jeg siger alle mulige navne, der kommer alle mulige perler og sådan noget, der Michael og sådan der, Fix og Flax og alle mulige kommer. Og så med der Torten-tvillingerne kommer også. Og så. Det er svært at have 15 det. Der er nogle stykker, flasker vodka, men det er svært at have med hjemme i bussen. Nå, men jeg spørger så, hvornår kommer de andre så sådan noget? De kunne ikke lige komme alligevel, ikke? De skulle lige se sådan en film, ikke?